Det var alt joke. Hvad er det så den her med... Det er det, der skal lige så stille. Er du hvorfor en brandbil rundt? Nej, det ved jeg ikke. Ved du ikke det? Det ved jeg. Vil du vide? Ja, det er jeg. Jeg glæder mig at spørge. Jo, da en brandbil, den har 4 hjul, og så 3 førerhus, og 3x4, det er 12, og der klokken er 12 i Danmark, så er den 11 i England. I England, der er der en dronning, der hedder Elisabeth. Det er der også skibet, der. Skibet det samme på hæder og hæder, der fisker fisken og finder og finder, og slås mod russerne, og russerne er røde, som er fanden, som er brandbil i også for. Jamen, så var der noget mere monitor.